Ja, I må lige undskylde, vi havde lige nogle tekniske problemer. Ja. Du talte lidt om nogle udfordringer ved velfærdsstaten i dag. Der er jo også et par udfordringer. Og her kan man blandt andet snakke om globaliseringen, den stigende internationale konkurrence, som der ligesom finder sted, og den stigende levealder. Yes. Og dengang var der selvfølgelig også nogle udfordringer ved velfærdsstaten. I 1960'erne, der var det velfærdsstatens guldalder, men i 1970'erne, der var der en form for legitimitetskrise. Og der var kritik fra begge sider af Socialdemokratiet, altså både den blå side og den røde side. Og arbejdsløsheden begyndte at stige i 1973. Og de sociale reformer, de fik det sociale udgiftsniveau til at stige markant. Den nyliberalistiske side, de så den offentlige udgiftspolitik og velfærdsstatens institutioner som hæmmende for den økonomiske vækst. Og derfor så ville partiet så begrænse inflationen, altså prisstigninger. Og Socialdemokratiet de forsøgte at bringe arbejdsløsheden ned. Anker Jørgensen måtte i 1982 overdrage roer til de borgerlige partier, da de ikke fungerede for Socialdemokratiet. Der blev også dannet en firkløverregering med blandt andet Venstre, og der kom økonomisk genopretning. Der skulle ryddes op i den økonomiske politik, og det offentlige sektor skulle slankes, og skatterne skulle reduceres. Danskerne var ok tilfredse med denne skattefinansiering, siger sociale velfærdsstat, men der kom ikke drastiske ændringer. Borgerlige regeringer fik ikke nedbragt arbejdsløsheden, som var oppe på hele 12%. Ja, og så kom Poul Nyrup så til i 1993. Ja. Og det var faktisk det, vi havde at sige om velfærdsstaten. Ja, vi håber, I blev klogere. Ja, tak for hjælpen, Kim. Ja, selv tak. Tak for i aften.